Vi skal se på, hvordan man bestemmer A og B ud fra to punkter på grafen for eksponentielle funktioner. Og vi starter her med at se på et eksempel. Hvis vi får at vide, at grafen for en eksponentiel funktion f af x lige med b gange a i x går gennem punkterne 1,2 og 3,32, så skal vi bestemme en forskrift for funktionen. Og hvis man ikke har hjælpemidler til rådighed, så er det smartest bare at starte med at tage punkterne og så sætte dem ind i regneforskriften. Så vi ser her, at f af x er lige med b gange a i x. Og hvis vi tager det første punkt, så er x1 og y er 2, eller f af x er 2. Det vil sige, at det første punkt, det fortæller os, at 2 må være lige med b gange a i første. Og det andet punkt, hvis vi ser det, det har vi herover. Det siger, at x er 3. Der har vi det, x er 3 og y er 32. Og det betyder jo simpelthen, at så må 32 være lig med b gange a i tredje. Og for at finde a og b, der er det smart at tage de to ligninger og dividere med hinanden. Hvis vi nu siger 32 divideret med, skal vi lige op og skifte, fordi vi bruger rød her, den anden, den er 2. Så får vi her, der skriver vi 2. Det må være lige med. Og 32, det kan vi se her, det er jo det samme som b gange a i tredje. Så vi skriver b gange a i tredje, og divideret med, og totallet her, det røde, det var b gange a i første. Så det skriver vi lige med rødt. B gange a. Jo, det er rigtigt nok, b gange a i første. Og hvis vi så regner videre, vi kan se her, at vi kan forkorte b væk. B går ud. Så der står simpelthen a i tredje divideret med a i første. Og der har vi jo en potensregneregel, skal vi herover, som siger, at a i n'te divideret med a i m'te, det er lige med a i n minus m. Og det vil sige, at i vores tilfælde her, der er n lige med 3, og m er lige med 1. Så det her, det må være a i 3 minus 1, det vil sige a i anden. Og hvis vi kigger over på den anden side, 32 divideret med 2, det må være 16. Så vi har ligningen, at 16 er lige med a i anden. Og så kan vi se, at et tal, der i anden giver 16, det må være 4. Så det betyder, at a er lig med 4. For at finde b, så tager vi udgangspunkt i en af ligningerne, og her er det nemmest at tage udgangspunkt i den røde ligning. Så 2 er lig med b gange a, som var 4 i første. Det vil sige, at 2 er lig med b gange 4. Så er det ikke svært at finde b. Vi dividerer med 4 på begge sider. Så b må være lig med 2 divideret med 4 eller en halv. Det vil sige, at regneforskriften her, f af x, lig med b gange a i x, hvor at b var en halv og a var 4. Så vores funktion må hedde en halv gange 4 i x. Det er, hvis man er uden hjælpemidler, så gør man sådan. Vi vil udlede en formel til at bestemme a og b. Som vi kan se her, så står der, at hvis punkterne hedder x1, y1 og x2, y2, så kan vi finde a ved at sige, at det er den x2 minus x1 til rod af y2 divideret med y1, og b er lige med y1 divideret med a opløftet i x1. Lad os give et bevis for sætningen.
Vi skal have bevis. Og beviset kører næsten på samme måde som vi eksemplet før. Når x1, y1 er et punkt på grafen for funktionen, så vil det sige, at y1, det svarer til f af x, er lige med b gange a opløftet i x1. Det kan vi skrive. Lad os skrive det med rødt, ligesom før. Så vi ved altså, at der må gælde, at y1 er lige med b gange, b gange a opløftet i x1. Og tilsvarende, når punktet x2, y2 ligger på grafen, så må der gælde, at y2 er lige med b gange a opløftet i x2. Og ligesom før, dividerer vi de to ligninger med hinanden. Så det vil sige, at skal vi se, hvor har vi den henne? Hvis vi skriver her, der har vi. Så ser vi y2 divideret med, og så skriver vi lige, til vi er her, dividerer det med y1, det må så være lige med, på samme måde som før, så må det være lige med y2, det var jo b gange a opløftet i x2, og y1, det var jo lige med b gange a opløftet i x1. Og her kan vi se ligesom før, at grunden til, at vi gør det her, det er faktisk, at så kan vi få kort b ud. Og hvis vi regner videre, så står der a opløftet i x2 divideret med a opløftet i x1. Og så bruger vi en potensregneregel til at sige, at da grundtallag er det samme, så må det være a opløftet i x2 minus x1. Så vi har altså nu ligningen her, der siger, at y2 divideret med y1, det er lige med a opløftet i x2 minus x1. Og for at finde a, så skal vi jo så gøre det modsatte af opløftet i x2 minus x1, det vil sige, at vi skal tage den x2 minus x1 til rodet på begge sider. Så det vil sige, at vi tager her den x2 minus x1 til rodet af y2 divideret med y1, og det giver os a. Så der har vi simpelthen formen for a. Jeg rammer den lige ind. Det står her. Sådan der. Og vi kan se, at det er den samme som formlen her, at a er lig med x2 minus x1 tør rod af y2 divideret med y1. Og for at finde b, der tager vi udgangspunkt i den røde formel. Og så for at finde b, hvis vi har b til at stå alene, så skal vi jo divideret med a opløftet x1 på begge sider, så det vil sige, at der kommer til at stå y2 divideret med a opløftet i, undskyld, y1 divideret med a opløftet i x1. Og det er jo simpelthen formen for b, vi får her. Og vi kan se, at den passer med formen heroppe, at b er lige med y1 divideret med a opløftet i x1. Vi vil lige vise vores eksempel fra før. Den her gang, hvor vi har vores sætning her, og så har vi vores punkt hernede. Så er det en god idé, at lige ovenover punkterne lige annotere sig, at det her det var x1, og det her det var y1, og det andet punkt, der har vi x2, y2. Og så sætter vi ellers ind i formen for a, så a er lige med, og lad os se, x2, det var jo så 3, minus, og x1 var 1, tør rodet af, og y2 kan vi se her i formen, y2, det er 32, så vi skal jo 32, divideret med y1, det er 2. Og 3 minus 1, det må være 2, så vi skal have den anden rod, eller kvadratroden, og 32 divideret med 2, det giver 16. Og kvadratroden af 16, det er jo 4. Og tilsvarende skal vi have fundet b. Det er lige med y1 divideret med a og løftet x1. Og y1, den er 2. Og a, den har vi lige fundet til 4. Opløftet x1, det er i første. Og 2 divideret med 4, det giver en halv.
Så det vil sige, ligesom før, så finder vi, at regneforskriften f af x, den er lige med en halv b gange 4, og 4 opløftet i x'te. Og så har vi fundet regneforskriften.